Du har pænt at stå bagest, og du må ikke få briller på. Du må faktisk hellere til video. Jeg tror, det er bedre, at jeg kan tale mig ud af det. Så, er I klar? Jeg kaster mig bag. Nej. Point til Christian for at få at se udvalget. Jeg har hørt noget med 25 kilo. Så er det grill. Og nu skal vi Det er lidt smukkere med en urtepotte, hvor vi ikke bagefter ødelægger trapperne. Ja, det er helt rigtigt. Nå. Og hvad vil vi så gøre, når der nu kommer en eller anden kvindelig nymfe her og lægger sig oven på de her vores solbade? Det er derfor, vi filmer. Jeg må insistere på, at det her skal dele kassen over. Det bliver skyllet med vand, tror jeg. Har vi vand med? Nej, men det går vi ind og henter. Det skal alligevel også have lov, inden du fylder vand på, skal det lov. Ja. Men det er ikke alt, der bliver brændt af. Jeg synes, det vil være for